det betyder rigtig meget for mig at gå på Lyngskole. Jeg har gået som børnehaveklasse, så jeg kender skolen rigtig godt, og så er det også rigtig fedt at få nye klassekammerater ind. Det er rigtig dejligt. Fællesskab. At jeg får en uddannelse. Jeg har også venner her. Jeg synes, det betyder meget for mig, fordi at det er en god skole, og den skole, jeg har gået på, den var ret dårlig, men jeg lærte ikke noget. Og den her skole, den er meget bedre, for jeg lærer meget. Man lærer meget, og man kan lege i frikvartererne, og forskellige ting. Man kan lege med noget, der er legepatrulje. Man kan lære at lave mad. Ja. Og dyrke sport. Når man kommer i højere klasse, så lærer man alt muligt fysik. Og så får man også karakter. Ja. Jeg kan godt lide at gå her. Jamen, det betyder en del, fordi jeg lærer noget, og jeg har venner her, og vi har nogle gode lærere. Det er fedt. Det betyder meget, fordi at jeg synes, det er meget sjovt. Fordi at nu er der kommet legepatrulje i gang, og hvis nu man keder sig, så er det sjovt, at man går over til dem, fordi så er man med i legen, så man ikke sidder og går alene og ikke har nogen at lege med. Lykkens skole, det er en sjov skole med søde lærere og gode elever. At man har venner, og at man kan lege godt med hinanden. Jeg synes, jeg er glad for at have nogle venner, som man kan være sammen med. Ja. Det betyder mange ting. Altså, jeg kan hænge ud med vennerne og så lave mange ting. Det gør mig glad. Og jeg lærer en masse, som jeg ikke har lært før. Kristendom, fordi Lykkens skole er en kristen skole, det betyder rigtig meget for mig kristendom. Det betyder noget meget godt, og jeg er rigtig glad for det. Jeg synes, det er en rigtig god skole. Jeg føler mig tilpas. Jeg synes, det er en rigtig god skole, rigtig gode klassekammerater og en rigtig god undervisning, I har. Det betyder meget, fordi der er mange venner og gode lærere og god undervisning, synes jeg. Ej, undskyld. Okay. Hvad skal jeg sige? Okay, jeg siger bare, jeg synes, det er en god skole, og jeg lærer rigtig meget. Altså, jeg vil sige, jeg synes, det er ret godt at gå på Lykkens skole. Altså, fordi eleverne føler sig hjemme. Altså, det er ikke bare et fremmed sted, fordi folk... Altså, man kender jo altid en eller anden. Det er godt. Det er meget hyggeligt. Klassen er god, og der er ikke sådan en mobning eller noget. Godt sammenhold. Ja, godt sammenhold. Det betyder for mig at gå på Lykkens skole er, at man har rigtig gode venner, og man hygger sig sammen med dem, man går i klassen med. Og alle passer på hinanden. Og man ikke kun går sammen med dem fra sin egen klasse, men man holder også øje med dem fra de mindre klasser og går sammen med dem og snakker med dem. Det er meget for mig. Det er i hvert fald bedre end den gamle skole. Jeg er rigtig glad for at gå, og jeg har allerede fået venner og sådan noget. Det betyder, at jeg lærer noget, og jeg har det godt med vennerne. Og Det bedste ved skolen er, at man får nye venner, og man lærer en del. Og det er sjovt at gå i skole. Så. Det bedste, det er nok undervisning. At den ikke er så kedelig. Den kan godt være kedelig, men altså, den kan også godt. Nej, det bedste det er sammenholdet. Så hvordan vi er sammen og spiller fodbold og legepatrulje, alle de der ting. Leger og... Være sammen med venner og lære meget. Frikvartererne. det bedste ved skolen, det er nok, at vi er så tætte. At vi ikke er så mange. At også med lærerne, at jeg tror, de gør rigtig meget ud af os, at udover at kunne undervise os rigtig godt, at kunne have fået et godt forhold med hinanden, altså med eleverne. Lærerne er søde, og at der ikke er så mange indvandrere, synes jeg. Det er idræt og at man lærer noget. Og hjemkundskab. Ja. Det bedste, det er sikkert kammeraterne og vennerne, man har herovre. Det er lokalerne og elever og lærere. Det bedste ved Lykkens skole er, at vi har rigtig mange faglokaler, rigtig gode musik- og fysik-kemi-lokaler. Og lærerne er rigtig engageret. Det er nok sådan, at vi lærer noget, og at vi lærer meget, og vi er som gode venner og sådan noget. Alle sammen kender hinanden og sammen og sådan noget. Der er en fed legeplads her. Det er nok stedet og eleverne
Og lærerne selvfølgelig også, og frikvartererne. Alt på skolen er godt, synes jeg. Ja, alt. Det hele. Ja. Og vinderne. Ja. Fællesskaber. Ja. Altså at være fælles om mange ting og sådan noget. Hele skolen. Måske jeg have en masse kammerater. Det er lærerne. Vennerne. Frikvarter. At der ikke er så mange elever. Matematik. Matematik. Og det synes jeg også.